Dus nu ben ik hier. Dat was eigenlijk niet veel dingen. Wat is het dan? Alle dingen die dan tegen de wereld afgehoord zijn, de financiële instanties, misschien moet ik naar de jaren. Van financiële instanties, daar is dat maar hier alleen, ze willen onze winst, als het is maar een jaar oude schoof, maar ze zien, dat is goed. Doe je ook niet, de jaren financiële. Het is een smoking. Zeker belangrijk. Ik zie een financiële minister aan mij te. Nu weet ik niet of ze veel dingen. Dat kan dan zo. Zo kan ik niet zeggen, ik ben een minister. Sommige mensen zeggen, waar heb je die jongens, kinders, kinders? Gaan we eens gedroomd doen. Dit, je zou natuurlijk, ja. Dat ze hier als een deel ECD, hier als een deel van de pensioenfonds. Als we niet gedroomd waar ze dingen doen, ze dan, zullen we dat gaan. Als we ze bestellen, zullen we dat gaan doen als pensioenverandering van 18%. Men maakte arbeid til at få en forandring på 18-20% i øjeblikket. Så må vi jo forhandle med dem, der låner pengene. Hvor meget skal vi have, og hvor meget skal vi give? Så et lån er bare to sider af det samme sag, som vi skal vurdere. Næste gang så skal vi kigge på, hvor mange penge vi skal bruge. Men det venter vi lige til næste gang med. Hvis nu man kigger, så er der to steder, vi kan låne penge. Det ene sted det er i pengeinstitutter, og det andet sted det er realkreditinstitutter. Så nu går jeg ind i banken og siger, nu vil jeg gerne låne penge. Så siger de, at der er to muligheder for at låne penge. Den ene mulighed, det er, at vi får en kassekredit. Den anden mulighed, det er, at vi får et lån. Hvis vi får et lån, så får man hele lånet udbetalt som udgangspunkt. Og så efterhånden, som lånet det lykker, så afdrager man. Så man får F1-lån, der er afdragsfri, og så kan man bare vente med at afdrage. Men det er erhvervsministeren ved at tage livet af, fordi det er ikke godt, at nogen har det så nemt. Så derfor så skal vi have nogle lån, hvor folk de afdrager. Det der er problemstillingen i det, det er, at hvis der er for mange, der ikke afdrager deres lån, så risikerer man, at der er for mange, der går konkurs, der ikke kan betale deres lån. Så derfor, så for at få hele tiden glidet, så er det i hvert fald med privatboliger nemmest, hvis folk de afdrager. Det kan det også være en stor virksomhed. Kreditter, det er meget, meget nemmere. Jeg var nede og aftaler med banken, at jeg må have lov til at låne 1 million. Jeg låner ingen penge, men jeg har bare en aftale med banken om, at jeg må låne 1 million. Næste gang jeg så kører ind igennem Sjællands Jyllandsgade, hvor BMW ligger, og så finder sådan en i3 ind med BMW, elbil til 300.000, det er et fund for de penge. Den kan køre 200 km på en opladning. Så er jeg bare ved at købe. Fordi jeg har en fast aftale med banken om, at jeg bare kan overtrække min konto med op til 1 million kroner. Når jeg så får løn, så går lønnen ind. Der skal desværre lånen til, før de 400.000 bliver aftalt igen. Men det er jo ikke noget problem, fordi jeg har hele tiden en aftale om, at op til 1 million, det kan jeg bare trække. De fleste lønmodtagere, der bliver tilbudt sådan en, de bliver tilbudt en, der måske er på 50.000 kroner. Eller 30.000 kroner. Men det jo handler om, det er, at månedens udsving skal kunne rummes inden for den her kassekredit. Hvis nu man hedder Dansk SO, og man ved, at de penge, der kommer ind i løbet af de sidste 2 dage af måneden, hvor alle folk skal betale deres regninger, det er 100 millioner. Så nytter det jo ikke, at man har en kassekredit på 1 million. Så er man nødt til at have en kæmpe kassekredit, hvor man kan have en kæmpe stor svingning på. Så alt efter, hvad virksomheden har af cashflow, af pengestrømme i løbet af en måned, så skal man have en kassekredit, der kan opsluge de her pengestrømme. Sådan at man er sikker på, at man hele tiden er likvid til, at man kan betale sine egne regninger, men man er også sikker på, at man hele tiden har et sted, hvor man kan placere sine penge, og så få en nogenlunde fornuftig forrentning for dem, hvis man stadig forandrer med at sætte penge ind på en kassekredit. De der lån, så er der sådan en byggelån. Og nu hvis man skal bygge et hus, så hvis man er fornuftig, så går man, før man går i gang med at bygge, ud i banken og siger, kan jeg låne penge til at bygge det her hus for? Ja, siger banken, du kan godt låne 4 millioner kroner til at bygge hus for. Hvad koster lånen? Den koster 700.000. Så får man 700.000 med sig hjem med det samme, og så kan man gå hen og betale grunden. Man skriver en check på 700.000 kroner til at betale den her grunden. Så når sådan den er støbt, så skal vi tage første rate af huset.
Og hvis grunden koster 700.000, så må det være 3,3 millioner husekoster. Så giver jeg 1,1 million kroner til entreprenøren for at støtte shoppen. Når murerne de er sat op, så betaler jeg retten nummer 2, betaler 1,1 million igen, og den dag han kommer med nøglen, så betaler jeg den tredje og sidste rate. Fordi så ved jeg, at nu er mit hus, og huset er færdigt. Men der hæver jeg jo løbende fra kontoen, indtil jeg er færdig med at bygge. Men så er det normalt, at man har sådan et byggelån, hvor man har kreditten som det øverste, indtil man er færdig med at bygge, og så går den bare over som et normalt lån, hvor jeg så afdrager på de her 4 millioner kroner, tror jeg, var jeg lånt. Jeg kunne også få penge i udlandet. Er det ikke en god idé? Det er billigt at låne i Schweiz. Hvad er billigt at låne i Schweiz? Kender I dollars? Altså, de der grønne sædler. Hvis man køber flyvemaskiner, så betaler man i dollar. Simon Spies, han havde en regel om, at altid købte sine ting kontant. Nu har han købt et nyt fly, som koster 100 millioner kroner. Så overfører han 100 millioner kroner. Eller dengang, der kom han måske med en check, eller man kom med penge i en kuffert, og så sagde han, værsgo, her er 100 millioner kroner. Og så betalte han sit fly. Så giftede han sig, og døde. Og så ansatte han sig. Det er jo sådan, det foregik. Altså, hvis man har set den her film Glistrup, så er rådgivningen fra Glistrup, det er, at hvis du dør uden at have en legal arving, så tager staten alle dine penge. Så for at undgå, at staten skal tage dine penge, så find dig en eller anden at gifte dig med. Og da han så kommer tilbage til kontoret, og så meget romantisk, så hende i pivoinen, der kører ham op i elevatoren, han kigger så på hende, hun sætter nålerne ud, hun bliver gifter med mig. Så er det overstået, altså, så har han fundet hende. Altså, ekstremt romantisk i forhold. Men sådan en pivoinen, der kan køre elevatoren, hun kiggede på, har jeg forstand på at køre flyvemaskiner? Nej, så det har jeg ikke. Så gjorde hun det mest geniale i hele hendes liv. Hun ansatte en elektriker som direktør. Fordi så kunne han købe flyvemaskiner. Elektrikeren var hans store ord, og det er derfor, at han har forstand på at købe flyvemaskiner. Så gik han ud og købe flyvemaskiner, nye fly til Spies. Og det var fornuftigt. Han lånte pengene i dollars. Og alle dem, der sad i hans bestyrelse, der sad en økonom, der også var medlem af Venstresocialisterne, er rigtig, rigtig krimpende, men han var økonom, og han havde rigtig meget forstand på pengene. Han sidder og siger, I skal ikke låne dollars. Det er dumt. Så gjorde de det eneste rigtigt, de smidte mod bestyrelsen. Og så lånte de penge i dollars. Så kom George Bush den første. Han var sådan en madness. Men så handlede Saddam Hussein. Han blev forflaget og gik ind i Iran, og så tog pludselig bang. Hen over en nat, der steg dollaren fra 7 kroner til 14 kroner. Det er rigtig, rigtig træls, hvis man lige har lånt 400 millioner kroner i dollars, at det lige pludselig er det dobbelt, man skal tage tilbage. Så tænkte de rigtig, rigtig længe, og så sagde, det er helt for farligt, hvad gør vi? Så omlagde de alle lånene til D-mark. Fordi den danske statsminister Schlüter, han har sagt, vi devaluerer aldrig nogensinde mere. Og det var fornuftigt, fordi danskerne, de er sådan, altså hver eneste gang, vi kom ned i EU, så var det første spørgsmål, der hedder, Schlüter, han devaluerer bare. Ja. Fordi så blev vores penge lidt mere på kort sigt. Det var fornuftigt, at vi havde penge om til D-mark, så. Næste gang, der så var blevet i EU, eller valutaslange samarbejde, så kom de andre og sagde sådan, hvad skal I ikke det, hvad du er? Nej, sagde Slytteren, vi fastholder, vi det, hvad du er, ikke mere. Nå, sagde de andre, har I så noget mod, at vi redder, hvad du er? Nej, sagde Slytteren, det har jeg ikke lovet noget om. Når alle de andre, de redder, hvad du er, og Danmark, de ikke gør noget, så svarer de til mit det, hvad du er. Men vi redder, hvad du er, ikke? Det er rigtigt, det gjorde vi ikke. Men det medførte, at D-marken den steg i forhold til den danske krone. Desværre så faldt dollaren igen. Det var så lidt træls. Spies blev solgt for en krone. Dengang hun overtog det, der lå der en milliard i kontanter inde i pengekassen, som der var lidt håndgør til at købe flyvemaskiner for, hvis man lige skulle have lyst til det. Det er da træst. Der er sådan noget, der siger, at hun, altså, hun var da snu nok, så hun tog 100 millioner, så vi lommer inden hun
overlevet hele tiden elektriker. Så hun har levet godt nok, altså hun har klaret sig godt nok. Men det handler om det, det er udgangsloven. Man er godt nok naiv, hvis man tror, man kan forudse kurser. Og hvis man tror, man kan forudse kurser bare til i morgen. Men hvis man kan det, så kan man tjene styrtende med pengene på at forudse de der kurser. Man kan så også bare tage styrtende med pengene i løbet af en nat, hvis man ikke kan forudse det. Så udgangsloven, det der, jeg havde det fælles europæiske lotto, det er også sådan lidt udgangsloven. Skyd pengene ind i det. Hvis I er rigtig, rigtig heldige, så vinder I mange penge. Ellers så taber I bare penge. Så det er et spil, ligesom de andre. Hvad bruger man bankgaranti til? Man kan gå ud og låne, hvis man har bankgaranti. Man garanterer, for banken til at garantere, at hvis jeg ikke kan betale, så vil de betale for mig. Det bruger man da ikke privat, gør man. Jo, hvis man skal låne penge et eller andet sted, hvor modparten ikke er sikker, eller hvis man kan risikere på et eller andet tidspunkt, at skal betale noget, uden at det er sikkert, så kan man bare stille en bankgaranti, at hvis det bliver tilfældet, at jeg skal betale de her penge på det tidspunkt, så hvis jeg ikke har pengene, så vil banken betale for mig. Det er bare en forsikring. Det tager banken et eller andet beløb for. En bank er en købmand, der handler med penge. En af kender, der har på et tidspunkt behov for at få sådan en bankgaranti. Han ringer ned i hans bank og spørger, hvad koster sådan en bankgaranti? Så de siger, den koster 85.000. 85.000, det er godt nok mange penge for at få kunden i nogle lande. Men det var det udenrigsministeriet, de sagde, det kostede. Ej, udlændingsservice. Så tænkte han længe. Og så siger hun sådan, hvad gør jeg, fordi jeg synes ikke, at jeg har 85.000 til det. Så siger jeg, prøv at spørge en anden bank. Nu er det, han lader ikke tænke på. Så ringer han ind i en anden bank og spørger sig, hvad koster det? 1.500. Hvordan kan prisforskellen i den ene bank være sådan, eller prisforskellen fra en bank til en anden bank være 82.500 målt i forhold til ingenting, hvis det er 1.500? 83.500 må det jo være. Fordi den købmand, der handler om penge. Og det første, der kom ind i banken, der kender ham, de kunne se den her stærkt forelskede mand, han sad der, han kunne ikke undvære konen længere. Nu skulle hun bare ind i landet. Hvor meget er du villig til at betale? Hvad som helst, så kiggede vi jo på kontoen, der står 85.000. Det kan vi bare betale. Men det er jo den måde, det handler om. Altså, det er den måde, man handler på, hvis den anden er villig til at aflevere sine penge. Det skal man da bare forlange det beløb. Så bankgaranti siger, det handler også om, hvad skal det reelle koste? Og så må man finde, hvad er den reelle pris, hvis der er flere. Men vi kommer tilbage til, hvad sådan nogle lån de koster. Den anden mulighed, det er, at det går ned til, det er efterligt. Nå, det er jo en jyske bank nogle dage. Det hedder så da ikke BRF-kredit, men nu skal banken købe BRF-kredit. Jeg gik i min naivitet rundt og troede, at vi ejede BRF-kredit, når vi var kunder. Det var vi ikke. Så nu er vi en del af Jyske Bank, og det er fint nok. Det BRF-kredit, de gør, det er, at de går ud på kopimaskinen, så trykker de en stak obligationer. Så får de en stak obligationer. I gamle dage fik man dem i papir, det gør man ikke mere. Nu vil der oprette en serie ind i værdipapircentralen, der står mit navn på. Og så bliver de solgt med det samme til nogen, der gerne vil købe nogle obligationer. Dem, der gerne vil købe nogle obligationer, det er, når I har fundet ud af, at I nu placerer jeres surt opsparet sparepenge et eller andet sted, så køber I obligationer for dem, fordi det har de jo snart lært, det er det mest sikre. Når I så har købt de her obligationer, så vil I jo hver måned, eller hver kvartal, eller hver år, alt efter hvad det er for en obligation, så vil I have rente. Men det er jo ikke noget problem, for jeg kommer jo og betaler renten indtil BRF-kredit, og så har jeg BRF-kredit jo penge til at betale til jer. Så beholder BRF-kredit et lille ekspeditionsgebyr. Men udover ekspeditionsgebyr, så beholder de også et reservefondsbidrag. Det vil sige, at der er nogen, der ikke kan betale en gang imellem. Dem, der ikke kan betale en gang imellem, det skal jo ikke gå ud over dem, der har købt obligationen. Så hvis nu vi tager en pulje af pengene, og så lægger hen i en pengetank, så hvis der kommer en, der ikke kan betale,
så vil jeg bare tage penge fra pengesamlingen, og så give til dem, der har købt obligationen. Så dem, der køber obligationen, så er de jo tilmeldt til, at de altid får deres penge. Det gør jo, at grækerne, kyprioterne, spanjolerne, italienerne, alle dem, der har udbygget økonomien rundt omkring i Europa, de kigger jo på Danmark. For Danmark, hvis man placerer pengene her, så er man rimelig sikker på, at man får pengene tilbage. Prøv at tænke at sætte pengene i banken på Kypern. Og så får man at vide, at du får 90% af dit indestående tilbage. Hvis du har op til 1 million, og hvis du har over 1 million, så får du 10% af det, du har over 1 million. Det skal nok øve, men selv det, altså deres pensionsopsparinger var ikke undtaget. Så folk, der havde en solid pensionsopsparing på et par millioner, de har 800.000 tilbage lige pludselig. Det er da træls. Men så kunne man have placeret sig ind i Danmark i stedet for. Det er det, der gør, at vores rente er bevalget. Det skal man have for. Desværre viser det sig, at krisen rundt omkring i Europa, den måske er ved over. Så vores rente ser ud til at stige nu. Er det skidt? Nej. Det er ikke skidt. Hvis man er over den alder, hvor man skal låne, og man er i den alder, hvor man gerne vil sætte penge ind, så er det jo nok godt, at renten den stiger. Men selv i forhold til erhvervslivet, så er det jo skidt, at renten den stiger. Så udgangspunktet er, at vi vil gerne have en lav rente. Udgangspunktet det er, at vi bare laver sådan en obligationslån. Så er der nogen, der finder på at sige, det er for nemt. Vi vil gerne lave et indekslån i stedet for. Sådan et indekslån, den låner jeg 100 kroner. Så efterhånden som prissættet, det stiger, så accepterer jeg, at så skal jeg betale 102 kroner, eller 104 kroner, 106 kroner tilbage, alt efter hvad prissættet det nu bliver. Hvis jeg laver sådan et indekslån smart, så laver jeg, når jeg låner til et skib, så mit indeks, så svarer det til fragtraterne på skibet. Så når jeg tjener gode penge, så skal jeg tage mange penge tilbage. Når jeg tjener få penge, så skal jeg tage få penge tilbage. Det er jo smart. Men jeg kunne også bare være sådan, at jeg siger, jamen, det stiger med huslejeprisindekset. Så når jeg har lavet et lån til en boligblok, jeg har købt, så efterhånden, som jeg kan tillade mig at sætte huslejen om, så skal jeg også betale mere og mere tilbage. Så vi skal finde ud af, hvilket indeks er det, de kører på. Normalt vil de køre med en lav rente, du har indekslået. 2,5%. Og så er det sådan, at de gælder 2,5%, så meget vil jeg ikke betale rente. Og nej, derfor har indekslånene også et problem i øjeblikket. Fordi der er ikke nogen, der både vil betale 2,5% plus risikoen for, at de lige pludselig skal betale meget, meget mere tilbage. Hvis man kigger tilbage i 50 år, der er jo en tid, har vi så haft inflation, eller har vi haft deflation? Vi har haft god inflation. De fleste priser er stigende. Så det vil sige, der ved vi, rent statistisk, at vi kommer til at tage mere tilbage. Men så vil vi forsøge at undgå de her indekslån. Den sidste måde, man kan gøre det på, det er kontantlån. Det er et obligationslån. Der skal jo sælge nogle obligationer. Og så er du heldig, så kan jeg måske sælge dem til kurs 98 eller kurs 95 lige i øjeblikket. Men i begyndelsen af 80'erne, så når man gik ud og solgte de obligationer, så fik man måske kurs 20. Der var ude at låne 1 million og få udbetalt 200.000 kroner. Det er godt nok surt. Men det svarer til, det var, at dem, der nu ville have pengene, eller låne mig pengene, de ville jo have en rente, der svarer til markedsrenten. Og hvis markedsrenten lå på 22%, 24%, 26%, så vil de jo ikke acceptere at få en obligation, der lå på 2%. Så vil de sige, jamen, den skal der i hvert fald lige løbe på kurs 10, så jeg får kurs, eller hvad, jeg får 20%, hvis der er 2% på min rente. Så de her ting hænger sammen på en eller anden måde. For at undgå det, så laver man noget lån, hvor jeg som låntager, der låner jeg pengene og får min million. Men til gengæld, så kommer jeg med 20% af millionen. Lånegiveren låner mig også 1 million, men låner mig 1 million med et kurstab og så med renten. Forskellen er, at låntageren har fradrag for sit, eller dengang havde fradrag for renten, men det er et kurstab. Lånegiveren derimod var skattefri af kursgevinsten. Man skulle betale skat af renten. Så lånegiver, folk der kan sidde pengene, var interesseret i at få så lav en rente som muligt, og så høj en kursgivning som muligt.
Hvorimod den, der skulle låne penge, kan man interessere i en høj rente, og så et lavt kurs. Så laver man de her kontantlån, og de har en succes i økonomien, lige indtil vi fik den næste krise. For det der ulempe med dem, det var, når jeg så kom og sagde, jamen, jeg kunne godt tænke mig at sælge mit hus. Ja, siger han, der har lånt mig penge. Det er så i grunden, du skal bare betale millionen. Millionen, siger så, jamen, eller jeg har kun lånt 200.000, det er jo kun det, du har fået udbetalt. Ja, siger han, men du har fået obligationer for en million, så jeg vil gerne have en million. Så følte man sig stavnsbundet til sit hus, indtil man havde været i stand til at betale tilbage. Så blev de forbudt i 1985, og så op igennem 90'erne, så blev man enig om, ah, nu kan folk godt styre sig igen, nu kan folk godt finde ud af det her. Så tillod man dem. Nu er man ved at snakke om at forbyde dem igen, fordi det er folk godt nok ikke voksen nok til at styre selv. Men det der handler om det er, hvis der er for mange tvangsaktioner, så føler staten sig måske motiveret til at gå ind og sige, så er vi nødt til at gribe ind, så er vi nødt til at opdrage for det. Men det der kontantlån, det er jo bare en skattebegunstigelse. Og derfor, så er det jo noget, der virker. Altså, nationalsporten i Danmark, det er trods alt skattetænkning. Hvis nu vi holder os til obligationslånene, så er der tre forskellige lånetyper. Den ene lånetype, den hedder annuitetslån. Og ved det annuitetslån, der har jeg samme ydelse i alle perioder. Så har jeg serielån, der har jeg samme afdrag i alle perioder. Og så har jeg afdragsfri lån. Der afdrager jeg bare slet ikke. Man tager på en rente. Kan så stå med lånet. Hvis man går ind og låner til en meget, meget lav rente, der er under den mindste rente, som skat fastsætter, så vil der være mulighed for at tjene penge på obligationerne på kursgevinsten. Så går man ind og laver en shortstempling af det. Men hvis man bare opfylder mindste renten, så får man en blåstempling af obligationerne. Der er jo nogle realkreditinstitutter, der udsteder obligationer, hvor kunderne risikerer at blive fanget i skattefælde. Så det der er et historik. Men der findes nogle regler, hvor man skal ind og kontrollere, at de obligationer, man rent faktisk køber, at de er blåstemplede. Men det bliver man advarer om med banker, så derfor i praksis er der ikke noget problem. Men der er bare stadig nogle skatteregler, man skal være sikker på, at man overholder, hvis man skal spekulere rigtig meget i det her. Hvis man gør det, så er det erhverv, og så gælder reglerne ud alligevel. Så er man bare skattepligtig af alt. Den der, det var den, jeg forklarede lige før. Den springer vi lige over. Hvem finder på at lave indlægslån? De var enormt brugt til skibskredit tilbage i 80'erne. Tilbage i 60'erne, der var de enormt brugt, når boligforeninger de skulle bygge nye boliglov. Den kæmpe store fordel for nogle af boligforeningerne, det var, at da lånene de så kom til betaling, så blev de efterklædet. Fordi man kunne godt se, at det var for stor en byrde for de her boligforeninger. Det medførte, at nogle boligforeninger de skyndte sig ud og optage nye lån, og så renoverede deres boliger. Desværre var det ikke en regel, man kunne regne med, så man at de næste lån, de skulle betales, så blev man rent faktisk opkrævet pengene, så fik man dem ikke efter. Så det skal man passe på med. Den, der bruger det nu, det er landbrug. Det er chancespil. Men hvis man får dem ind, så man regulerer gælden i takt med, at landbrugspriser stiger. Så er det de dårlige år, hvor man har lave afregningspriser. Så er det lidt, man skal betale. Og de gode år, hvor man har høje afregningspriser, så er det meget, man skal betale. På den tid, der er det måske en fornuftig, hvis man har en branche, der er meget konjunkturafhængig, og går ind og laver de indlægslån. Men i perioder i hvert fald, det er de ikke brugt ret meget. Men i de sidste 4-5 år, ser det ud som om, at de er kommet ind igen. Hvorfor? Fordi folk tror på, at den pris, som man har lige i øjeblikket, at den er ekstremt god. Og hvis man tror på prisen, den er ekstremt god lige i øjeblikket, altså f.eks. landbrugsvarer, og så man laver sådan en indlægslån, så vil der være en mulighed for, at man så skal tilbage til mindre og mindre. Fordi når priserne de falder,
de her samfundsøkonomi også. Hvordan udvikler landbrugspriserne sig ind over de næste 30 år i Danmark? De vil være stigende. De vil ikke komme ned på verdensmarkedspriser, fordi vi ophæver EU's tilskudsordninger fuldstændig. Jeg sætter lige så godt som ikke gæst. Men nogen har jo til uden om, at vi har haft kunstigt høje priser i EU. Vi er ved at afvikle alle tilskudsordningerne. Når vi afvikler alle tilskudsordningerne, så kommer vi ned på verdensmarkedspriserne. Men til gengæld så oplever vi nogle af de restriktioner, som landbrugerne de har, men de må producere mere end den kvote, de nu har til rådighed. Hvis jeg nu kunne få lov til at afregne til en lavere pris, men til gengæld kunne få lov til at producere alt, hvad jeg overhovedet har lyst til, så kunne jeg godt komme til at tjene lidt flere penge, end ved at afregne til en høj pris, men med en lille mængde. Det kommer også til at ske, at de mennesker, de bliver større magt. Ja, måske. Vi har set en del stigning i Kinas aftagelse af svinekød og markedsføring. Ja, det er svært også. Altså, det er kun for at redde, men når jeg har redde med en gang før. Før Sverige de forbød kopiering af haler, og før Sverige de påbød, at grisen skulle være bedøvet, når de blev kastreret, der havde svenskerne en stor svinekød. Efter de gik ind og lavede nye regler for, hvordan man skal lade spris, så steg priserne på det svenske svinekød, og så overtog Danmark det svenske marked i Kina og andre steder. Det er godt for os, men hvad hvis nu vi... Altså, jeg tør ikke sige det, men er misforstået hensyn til priserne. Går ind og laver en lovning, hvor vi siger, at nu skal vi hæve standarden til op over det, man har i Sverige. Men halal svært svin, ikke? Ja, det er min idé. Vi skal have halal slagte svinekød. Og kosher slagte til jøderne. Så ved jeg ikke, hvad til information, hvad vi skal have. Altså, det vi sidder og kigger på, når vi siger, hvordan er priserne lige over de næste 30 år, det er jo rent gæld. Fordi det er jo en alt andet lige situation, hvor vi siger, sådan som markedet det ser ud nu, sådan som vores produktionsmetoder det ser ud nu, så ser det ud som om, at vi kan godt få fremgang her. Vi kan komme til at sælge mere, og vi kan måske fastholde priserne, fordi vi har lavere sygdomsfrekvens, vi har en hel masse ting, som måske ikke er gennem på verdensmarkedet. Men det er jo rigtig gæld der. Og så må vi bare håbe på, at virkeligheden den bliver sig, når vi måske lave investeringer. Hvor er hende, kan man lade os få penge? FIH, de vil gerne få penge ud til industrivirksomheder og håndværksvirksomheder. Men det vil jeg godt stå der længe. De er flinige, set i forhold til mange gange. Altså et realkreditinstitut, der er gældende i forhold til virksomheder. Eksportkreditrådet. Når jeg skal forsøge mig med at have halalslagtet svinekød, så vil jeg henvende mig til at have eksportkreditrådet. Så samler det, jeg sender ordrene afsted, så sender eksportkreditrådet pengene til mig. Og ham der kineseren, der så skal betale, han skal så betale til eksportkreditrådet. Det vil sige, at jeg laver rent faktisk en fakturabelåning. Jeg sælger min faktura, og så er der en anden, der skal gå ind og få pengene ind for den her faktura. Det tager eksportkreditrådet selvfølgelig en betaling for. Altså, det er en forsikring, jeg køber, for at være sikker på at få mine penge. Men ellers risikerer vi at stå i en konflikt. Jeg står med en kineser, der siger, jeg kender ikke Brian. Hvorfor skulle jeg sende 1 million kroner op til ham for at få noget svinekød? Og jeg siger, jamen jeg kender ikke Chen Xiaoping, eller hvad han nu hedder. Så hvorfor skulle jeg sende en container svinekød ned til ham, uden at være sikker på at få mine penge? Så er det godt, fordi de siger, jamen send du bare containeren. Og hvis vi så ikke får pengene, så er det vores problem. Hvis bankerne snakker om Rembrus, går det så ind over det der eksport? Nej, Rembrus, det er så bankerne svarer på den der eksportkreditråd, hvor bankerne de siger, jamen nu skal bare høre her, nu skal vi sørge for det her. Når Brian har sendt containeren, så kan han ikke kalde containeren tilbage igen. Så er det os, der garanterer for, at containeren den kommer frem til kunden. Men kunden har så til gengæld afleveret pengene til banken.
Og banken siger så, jamen, uden foran pengene, før den dag, hvor du har kvitteret for, at der var det antal svinekødskoteletter i den her container, som han nu havde garanteret for den her hensyn til afsted. Så man burde sådan bare, at banken siger, nu passer vi på begge delene, indtil begge to har sagt, at det er i orden, og så udbetaler vi pengene og udleverer containeren. Det er sådan en fornuftig måde at gøre det på. Eksportkreditrådet er bare en tilskudsmulighed, hvor man går ind og siger, vi gør det lidt nemmere for de virksomheder, som gerne vil eksportere. Det er fordi, når vi begynder at kigge på betalingsbalance, så kan vi jo enormt godt tænke os at lære en hel masse ting, som vi sender ud af landet. En hel masse ting, som udlandet gerne vil føre. Er det billigere end bankerne? Nej, det er bare det med bankerne, at hvis ham der kineseren, han nu åbner containeren, så siger, du har svinekød. Det kan vi ikke bruge med i forskudderen. Så det vil jeg ikke have. Så siger banken så, så sender vi bare containeren tilbage igen. Hvor nu er eksportkreditrådet, de siger, så er det os, der står med et problem. Altså, der overtager de ganske simpelt risikoen, når jeg har sendt det afsted. Men til gengæld så betaler jeg en præmie, altså en forsikringspræmie, for at de overtager risikoen. Hvis nu man er farmer, så er det det, der må have lov til at belåne den første del af bygningen og den sidste del af bygningen. Og så er der liberalisering, sådan at landmændene de også kan få lov til at låne på andre måder. Men det er at sidde fuldstændig på landbrugsmarkedet, sådan at hvis man skulle belåne en landbrugsbygning, så var det det, at man gik ind og lukke gennem den. Det er jo dejligt at have sådan en monopol, at nu vil det, hvad folk de gør, men så skal de komme her og låne. Så kunne jeg godt finde på at sige sådan, banken den er 15%, og så når de kommer til, at vi kan få til 1% over siden af den. Ja, men det er fint nok, der står jo loven, I skal låne mig. Værsgo. Og sådan er det, jeg lærer selvfølgelig ikke. Det, jeg lærer, er ordentlige mennesker. Har I nogensinde været ude i en bank? Det er min nabo. Han er lidt ældre end mig. Han er forløbet. Så har han sin penge i løbens sparekasse. På en indskudskonto. Men jeg er ikke ret meget andet. Så når han var 18 år, så kører han op i sparekassen og siger, jeg vil gerne hæve 30.000 kroner. Og han sidder på kassen og siger, hvad skal du bruge den til? Jeg vil købe en bil, siger han så. Nå, hvad har du fundet? Jeg har fundet en kadet. Nå, hvor har du fundet den henne? Derhenne, hvor gammel er den? Den var sådan, så den kører så mange kilometer. Og så skulle du køre derhen, han har en til 25.000, så skulle du købe den i stedet for sig. Han fik 25.000. Hvis jeg kom ind i en lille bank i dag, så sagde jeg, at jeg gerne hæve 30.000 kroner. Hun spørger, nå, hvad skal du bruge den til? Så, ja, det kan godt være, at du formulerer det pænere, men grundlæggende sådan, det skal hun da overhovedet ikke blande sig i, det skal han overhovedet ikke blande sig i. Det er min penge. Banken er jo bevidst om, at banken er en købmand, der handler med penge. I 1900, så skal jeg jo langt til. Så er det jo 2000. Der underviste nogle bankfolk. De der bankfolk, de blev fyre. Og de forstod det ganske simpelt ikke. Det var penge, middelalderne damer og middelalderne mænd. Lige omkring 50 år. De var servicemarkedet, de var vellykkede af lokalsamfundet. De har siddet ved kassen i 40 år. Det er fint, når man er 50. Og de vidste alt, om man havde taget en kasse op. De havde bare et problem. Det var et problem, som nogle af de yngre, de ikke havde. Det var, at når Stine hun har fødselsdag, så skulle der frelse til hende. I dag er Stines fødselsdag, og så kom ind til mig. Og så kommer Stine med kortet hen til sin far og siger, far, Frans har skrevet til mig. Ja, hvad står der? Der står, at du skal komme på søvn, og så har han en gave til dig. Han tager Stine i hånden, og hun kommer ned. Og så nu skal du bare se, at vi har en gave til dig. Og så når man er 3 år, så får man en bamse, en frønse selvfølgelig. Og så når man får det, så siger damen så til Stine, nå, har du en fritidsulykkesforsikring? Det er et enormt svært ord, når man er 3 år. Så Stine hun kigger op på fang, og har han sådan en astme, det har du. Nå, siger vennen, er der andet, der kunne hjælpe dig med? Ej, det er der ikke. Vi skal bare have Stines gave. Hvis Stine hun så bliver 4 år, så skulle man det igen.
Når hun bliver 16 år, så gider hun ganske selv ikke gå ned, fordi hun ved godt, at hun får bare en rygsæk eller sådan en CD i tiden, som man ikke kan bruge til noget. Nu har hun da det gang til en USB, man får. Men det, der handler om, det er, at banken er et finansielt supermarked. Jyske Bank sad og kigger på Danske Bank og siger, de har realkredit i Danmark. De kigger på Nordea, de har også det der med realkredit. De siger, Soren Lingen måske vi afkræve dem. De giver dem. Men man siger selv, så spurgte gang til en nykredit. Hvad koster sådan en som jeg? Og nykredit har også brugt sig som, ej nej. Så spurgte BNF, hvad koster I? Og så et eller andet ukendt beløb, så har Anders Damme sagt, okay, jeg skriver min tjek. Fordi vi er nødt til at skal have det der finansielle supermarked, vi er nødt til at skulle have almindelige banklån, realkreditlån og forsikringer, så at når kunden kommer ind, så kan vi blive om det hele. Og så spørger jeg for, hvad skal vi have med kunderne også? Fordi vi vil ikke risikere, at kunden skal gå et andet sted hen. Det, det går ud på, det er, der kommer nye konkurrenter ind. Hot Rock Bank. Nej, det ved de ikke, men der kom en bank fra England. Og den her bank fra England, de kom ind og sagde, vi giver 5% på jeres indlånskonti. Lige før finanskrisen. Og det var bare ædel og fedt. Så sagde de, vi har et problem. Vi har det der dankort. Det er ligegyldigt, at I kan få et Mastercard. Prøv lige at gå rundt. Altså, nu om dagen kan det godt lade sig gøre, men prøv for 5 år siden, 7 år siden at gå rundt med et Mastercard. Så kommer man ind i Fakta, og så siger, det er jo gerne sagde med Mastercard. Og så kigger den her kvælde Fakta, den har bakket op, og så siger, er det Fakta Mastercard? Nej, det er det ikke. Så kan du ikke bruge det her. Hvad kan jeg så bruge Mastercard til? Jamen, så må jeg bare konstatere, de der nye konkurrenter, de var ikke så farlige, som de gerne vil være. Så spurgte jeg efter, kan vi ikke købe en andel af dankort? Kan vi ikke købe en anden planet? Jo, sagde de andre gange. Det kan I godt. Det koster 1 milliard. Det er nok meget for at få lov til at trænge ind på den danske marked. Ja, det er det. Men det er Porter's by Forces. Den eneste måde at holde nye konkurrenter ude, det er at sørge for, at der er økonomisk indtrængningsbarriere. Nu snakker man om at sælge net. Det er da noget svineri at sælge net, sagde det. Jeg ejer det, jeres pensionsfonde og bankerne ejer net, så bliver man sikkert, at staten har også en andel. Ja, staten har en andel, fordi Lovens Sparekasse gik konkurs, fordi EBH Bank gik konkurs, fordi Roskilde Bank gik konkurs. Hvis de ikke har haft det, så har staten intet haft med net at gøre. Det var bankerne indsamt, der gik ind og lavede et betalingssystem. Så man godt lovgive om det. Men hvis der kom en lov, der sagde, nu må vi ikke have lov til at sælge deres bil, fordi vi synes, det er for dårligt, hvis der er udlænding, der køber den, så vil vi da blive sure. Det er ikke der, det er en helt anden sag, det er fordi tyskerne, de har mange penge, og vi er bange for, at der kommer mange tyskere. det var det, der var oprindeligt den historiske version, at man var bange for i 1973, at de rige tyskere, de bare købte lige den første klitrække og gangs vestkysten. Så gik man ind og gør sådan en regel. I dag, da der er masser af nordmænd, der ikke har nogen som helst forbindelse til Danmark, der får lov til at købe sammen hos Norge. Så vi har stadig reglen, men reglen bliver ikke håndhævet mere. Fordi risikoen for, at Tyskland kommer og køber Danmark, den er overvældet. Det kan godt være, at de køber Skagen, så skal de være velkomne. Nye kunder. Der var engang det her med én bankkonto. Det har de garanteret ikke. Vi har garanteret 2, 3, 5. Det, der handler om, det er, hver eneste gang, man kan lave et eller andet, når man tjener penge, så skal bankerne kigge på det. Har I hørt, om de bliver til det? Danske Bank, det er en dejlig bank at plukke på. Fordi Danske Bank er så utroligt taknemmelige. De hopper i fælden gang på gang på gang på gang. Nordea, de gør præcis det samme som Danske Bank, havde jeg nu før. Fuldstændig ubegående. Men Danske Bank, de går ud og siger, jamen, hvis vi har kunder for penge på, så vil vi have de betaler for at være kunder hos os. Så er der nærmest revolution i Danmark.
Så er der en naiv ungdomsam op fra Lønby, op i Jørgen, der siger, det er det, der er 5 år i min bank, det er det, der er nej, men når Danske Bank går ud og siger, jamen, vi skal betale, så er der nogen, der bliver sur over. Men banken er en købmand, der handler penge, og hvis købmanden han ikke tjener penge bedre, så siger han til jer, desværre, der er udsolgt. Den pris kan jeg ikke sende til. Sådan er det ikke. Måske Danske Bank, de forsøgte at lide det. De var for godt. Danske Bank, de forsøgte at hjælpe det. Det er ikke godt i nu i hvert fald. Men når man går ud på det globale marked, så må man altså også forvente, at dem, der kommer fra det globale marked, de kommer ind i Danmark. Nogle af dem, der kommer fra udlandet, de har ikke det der problem, at når sparekassen får hirsats og omvandling, de har 50 kunder, så det er udviklet eget indkomstsystem. Det er jo godt nok dyrt. Det er udviklet eget e-banksystem. Det er for dyrt. Nogle af de her kæmpe store amerikanske banker, nogle af de her kæmpe store russiske banker, har måske 50 millioner kunder. Altså, når man udvikler et nyt system, så koster det 1 øre per kunde. Når man i Danmark udvikler et nyt system, koster det måske 1 krone per kunde. Så de her ting skal man ind og kigge på, at de nye konkurrenter, de måske har det nemmere. Så er der forsikring, nye indtjeningsmuligheder med gebyrer og aktiehandel og hvad vi ellers laver. Der var en gang, der tjente sin penge på at låne billigt af kunderne, lave indskudsrente og låne dyrt ud til kunderne, højt udlånsrente. Kender I Ebberød Bank? Ebberød Bank er en gammel dansk film. I den her gamle danske film, der fik man 10%, når man satte ind, og så kunne man låne til 2%. Det var en enorm succes. Det er sådan et pyramidespil. Så længe der bare er tilstrækkeligt mange mennesker, der bliver ved at skyde ind til de 10%, kan man godt udbetale renterne og låne ud til de 2%. Men den dag, hvor folk finder på at hæve pengene, så falder det helt sammen som korthus. Men så længe man bare kan forøge forretningen, kan det være langt godt at sætte gøre. Men ellers, det man var nødt til, det var låne til en lav procent af kunderne, og så låne ud til en høj procent. Hvis kunderne ikke havde penge nok, så kunne man bare gå ind til Nationalbanken og sige, vi skal bruge nogle flere penge, og så kunne man have en låneret i Nationalbanken, så man kunne låne flere penge ud. Nu om dagen, hvad koster det at bruge dankort? For de fleste af os vil vise 0 kroner. Jeg forsøgte på et tidspunkt at skifte til, nu kan jeg ikke engang huske, hvad den hedder, Lund og Sparbank, tror jeg, den hedder. De ville have kopi af min sidste 5 års selvangivelser, både for mig og min kone. Det er sådan en stadig kom. Fordi vi lærer sådan nogle andre sjove ting langt med. Så ville de have 50 øre for hver gang, vi brugte bankkortet. Så kiggede vi hinanden dybt i øjnene, og så sagde, kan vi gøre det der med, at vi en gang om ugen, der kører vi dankortet igennem, og så lever 1000 kroner, og så er det dem, vi har brug af. Ja, det kunne vi godt. Så prøvede vi lige en måned. Det holdt fint den første uge. Men det er for kaut. Det er meget, meget nemmere at bare køre landkortet igennem. Og når man så tæller, hvor mange transaktioner man har, så den smule, der var i andre forskel. Det bliver et op af de ekstra gebyrer. Så man er nødt til at se på den samlede pakke af de der gebyrer. Det er det, de tjener rigtig, rigtig mange penge på. På de øvrige kunder. Så er der andre kunder. Når jeg kommer ind til min bankrådgiver, han foreslår gebyrer. Det lyder som en spændende koncept. Hvad er fordelen for mig? Og så siger han, jamen. Og så streger han det over. Jeg ved ikke hvorfor, men han må kunne lide mig. Ellers kan han lide min penge. Jeg tror, det er en pensionsordning, han godt kan lide. Den tjener han penge på. Fordi der har han stadig den der år. Derudover, så får han lov til at placere pengene i obligationer og aktier, hvor han får lov til at tjene det eneste gang, han køber selv. Jeg tror, det er det, der gør, at det er betalt af nogle af de andre gebyrer. Men søndag en måde, når han kommer ned i banken, så får han besked på, at det koster 500 kroner for langt budget, og så siger han, jeg skal ikke have budget. Jo, du skal sige. Det er en betingelse for at være med, den her. Jamen, min far har lavet budget for dig. Og det er sådan set ligegyldigt, du skal have budget, det koster 500 kroner.
Okay. Og så skal vi have sådan. Og han siger, kan jeg så blive ved med at have en konto? Nej, fordi hvis han havde sådan en ny til, så skal han have en konto. Men så kan han slippe for alle de andre ting. Men fordi han gerne vil have den fulde pakke, så er der nogle gebyrer, han får lov til at betale. Det er træls, at der er nogen, der får lov til at betale dem, mens andre de måske kan slippe. Men banken kigger jo på det, hvem tjener penge, og hvem tjener ikke penge. Kan man tillade sig at have et telefonsystem, der slår op, hvilket telefonnummer der er, der ringer? Og så hvis nu det er en A-kunde, en man gerne vil snakke med, så ryger man direkte igennem til sin bankrådgiver. Hvad enten han sidder og holder personlig møde med den kunde, eller han er til frokostpause, eller fuldstændig ligegyldigt hvad næsten, så ryger man direkte igennem. Hvis man er B-kunde, så kommer man igennem, og B-kunder, det er dem, hvor vi tjener ikke nogen særlig på dem, men vi vil gerne have dem. Hvis man er C-kunde, så er det, hvis ens bankrådgiver ikke har haft andet at lave i 3 uger, og absolut har tjener sig i de sidste 14 dage, og ikke kan finde på noget, som hvis andre laver til telefonen, så ringer telefonen. Kan man tillade sig at lave sådan en system? Jamen, her de ikke laver en rating, som de helst ved ikke lande. Ja, lige værd, det er kører. Det kan være noget om en udenrig forbygning, at det er derfor, ikke kan rigtigt. Altså, der kender en bank, en mindre bank, hvor internrevisionen giver 3 måneder, der kommer de rundt og har en samtale med hver enkelt rådgiver og fortæller, hvem det er, der enten skal have en gebyr, det vil også smides ud. Og man smider jo ikke folk ud ved at skrive til dem og så sige, du kan ikke være kunden længere her. Man skriver til dem og så siger, vi er desværre nødt til at forringe dine ting sammen, sådan her, sådan her, sådan her. Og så til sidst finder kunden ud af, at jeg må nok til, at der er flyttet. Men mindre man skylder så meget, at der ikke er andre banker, der vil have en, så er man bare nødt til at blive med at betale. Så jo, de har de der ratings. Men bankerne bruger ikke officielt sådan et system. Men gør de ikke det? Nej, man kan ikke få lov at vide, hvad det er. I danske banker kan man ikke ringe til sin bankrådgiver. I Nykredit Bank kan man heller ringe direkte til sin bankrådgiver, men man kan ringe derhjemme, og så kan man bede om at få lov til at tale med sin bankrådgiver. Og jeg undrer mig over, at min handel har det. Han har pause, hver gang jeg ringer til ham i fællesskab. Så fandt jeg ud af, at det var et år siden, han skiftede til Danske Bank. Nu siger jeg, kan du ikke tale med en anden? Nej, jeg vil gerne tale med alle. Men han er her ikke lige. Man prøver ikke at ringe og sende mig. Det var ikke særlig vigtigt. Stjernekunde, tror jeg det er. Det er også fra Nord. En af betingelserne for at være stjernekunde, det er, at jeg ikke har andre bankforretninger. De ved, at jeg har kontoen det andet sted. Men jeg er stjernekunde alligevel. Og det er edderfedt. Fordi når jeg skal veksle valuta, så får jeg det gratis. Så jeg sparer 50 kroner 2 gange om året, hvis jeg veksler valuta 2 gange om året. Så jeg fundet ud af, hvis nu jeg var kun i Nordea eller Danske Bank, så kunne jeg bare gå hen i bankkortautomaten, og så står den bankkort i, så kunne jeg bare hæve i euro i stedet for. Så er det som om den fidus, der lige er blevet. Så har jeg et bankkort, hvor jeg kan få lov til at få min eget billede på. Det er så fedt. Jeg kender en, der har gjort det. Det er jo hunden på. Og så sidder jeg velkommen med på Aarhus, når vi gerne vil tale inden for en restaurant. Og vi kigger på det her, og så siger jeg sådan, har du det rigtig godt? Jamen, det er rigtig godt. Ja, det er fint. Har du det fra en bank? Det er måske heller ikke muligt. Men det, de jo gør, det er, at de vil gerne have, at jeg samler så meget som muligt, så de tjener penge på mig. Så de tror også, at de tager sig af mine forsikringer. Men det er en drøm, tror jeg, for dem. Jo mere de kan samle, jo flere penge de tjener mig. Og det vil de jo være med. Hvad med virksomhedskunder? Er der forskel på, hvilke virksomhedskunder man har? Der findes en bank, der hedder Arbejde og Investeringsbank. I samme øjeblik, man ikke har et CVR-nummer, men et CVR-nummer, så siger de, nej tak, det er jo svært, at man bare gør. Man taber penge på virksomheden. Så er der andre banker, de tjener styrkende penge på virksomheden.
så må banker, de tjener penge på nogle virksomheder, og så afskriver de på andre virksomheder. De her virksomheder er nok mere risikofyldte end privatpersoner. Altså helt ærligt, hvor meget kan I som privatpersoner lave galt? Har du ikke set luksus for min? Men det er jo ikke bankerne, der taber penge i luksusfælden. Og de penge, de taber, altså, det er jo småpenge i forhold til det, man ellers kan tabe. Så se, i forhold til hele skaren af folk, der har lønmodtaget kommet til budgetkommet til, så er det jo ikke ret meget, man taber der. Men virksomhederne, der er også nogle virksomheder, som har kæmpe store beløb, som flyder ind i banken, hvor man rigtig kan tjene penge. Så dem så skal man tage stilling til, hvad er det for et marked, man satser på? Nogle professor Holmgrimmelad, der er altså en lille virksomhed. Det store vist nok er 3 mennesker. Ham der er direktør for dem, han har 2 biler. En mindre bil og en sommerbil. Fordi hans Audi R8, den må ikke lov til at komme ud om vinteren. Så der kører han i sin Audi Q7. Han har lavet en lille stumkode. Og den lille stumkode, den gør, at Navision, den kommunikerer direkte med bankens e-banken. Så at når jeg slår op i min Navision, og så vil sige efter, er pengene trykt på bankkontoen, så bare trykke på en knap, så slår den op og kontrollerer det, eller viser mig fuldt med det samme. Den lille stumkode har han så til at strække mange mennesker til, at han kan bare købe den bil, han har lyst til. Den der Audi R8, den holdt den første dag, der var nogle store savle over den. Altså, det er en flot bil. Men det skal jo også være, at den koster 2,3 millioner, eller hvad den koster. Men det er jo det der, vi gerne vil. Det vi gerne vil, det er at undgå at sidde og indberette. Undgå at sidde og afsætte den der bankkonto. Hvis det er noget, der kan køre automatisk, så sparer vi jo virksomheden rigtig mange timer. Og når vi sparer rigtig mange timer på, det vil vi jo tage mange penge for. Det er ikke muligt, jeg har det her. Jeg kom lige til at sætte skidt på ens personlige oplevelse af nogen under skat. Ja. Og det giver mig nogle oplevelser på det. Ja. Jamen, det synes jeg også bare eksploderende, når man snakker om dagen. Det er bare ikke vist, at vi var lige ved at gøre. Det er bare ikke vist før, men hvis man sådan ikke går ind under den der personlige data, så er det godt nok, at vi har fået særlig meget. Ja. Nu skal det meget. Så hvis du arbejder, så har de, hvor din arbejdsplads er, hvor du bor, så har de skrevet ud i en kontrakt, for eksempel. Ja. Hvordan skulle de ellers beregne din befolkning, for at være automatisk? Jo, men det er sket med god tro. Den er væk. god tro. Det er ud af, at det virker ikke så godt i deres borgerne. Nej, god tro, det er samtidig med kompetence. Dengang jeg blev ansat i skat i 1985, så når man lavede selvangivelse, så sad man den 14. februar om aftenen, og så man gået ned i boghandlen og købte en bog, der hed Skatten, ganske simpelt. Og så sad man og slog op, her er nogle fradrag, der kan få. Når man havde det, hvordan beregner jeg den befolkningsfradrag? Hvordan skal jeg skrive mine renteindtægter i? Og man sad og svedte, fordi det var én gang om morgenen, man skulle lave den her ene selvangivelse. Og så var både nok til at sige, at man var i stand til at lægge de 4 tal, der kunne stå til en selvangivelse sammen, og så få dem til at give det resultat, at skattepligtig indkomst lige for neden, så kunne man være sød og gå, så stod der 10 uden for døren og sagde, kan du ikke lige hjælpe mig med min også? Og så svedte man bare endnu mere, fordi dem kendte man ikke, der vidste man ikke, hvordan det var. Så lavede man først, hvad hedder, scannede selvangivelser, hvor man ikke behøver at tage stemme ind, men man bare blev det ind i scanneren. Og så lavede man sådan, at man sagde, nu må vi ved det hele forvejen, hvor skal folk så sidde og skrive det? Så lavede man en fortrykket selvangivelse, som man bare sender ud til jer. Det er jo medført, at en stor del af Danmarks befolkning, og det er en rigtig stor del, altså det er oppe i 70-80% af Danmarks befolkning, opfatter skat som lidt ligesom lotto. Enten så vinder man, og så får man penge tilbage, eller så taber man, og så skal man andre penge. Og slet har indrettet sig efter det, og årsopgørelse. Så er det ganske simpelt lavet sådan, at hvis man skal andre penge, så er det i rød, og hvis man skal have penge tilbage, så er det i sort. Fordi så er det sikkert for folk at få mere penge tilbage, hvad tak. Jamen, dengang jeg blev ansat i skat i 85, der havde en mand, der var underviser for os, der hed Jens Lommand. Vi kaldte ham Jens Lommand.
Hans største vision, det var, at alle transaktioner i hele Danmark, de kom ind i en stor database, og så når de gør det, så trykker han på knappen, og så skal den regnskab for det virksomhed. Den har vi jo opfyldt mere end, fordi vi ved alt om alle, der skal sige. Alt, hvad der bliver lavet af transaktioner, det kan man bare undersøge. Og har man ikke adgang til umiddelbart, så kan man bare bede banken om at trække ud. Så derfor, altså, skat ved mange. Det er fordi, vi kører helt elektronisk. Det er en fordel for, skal jeg sige, også stadig har noget skuld, skal jeg sige, dem der har noget skuld, det skal jeg lige finde ud af. Også stadig har noget skuld, jeg har noget niks. Altså, som tidligere medarbejder skat, så siger de, så er det forsætligt, hvis jeg laver et eller andet. Så jeg kan ikke komme og sige, at jeg var i god tro om et eller andet. Så derfor så er jeg nødt til at holde min stil rimelig meget rigtigt. Men det er jo der, hvor vi vil gerne lave hele. Det der er problemet med det, det er, hvor mange af jer er i stand til at kontrollere, at jeres sædvendighed er rigtigt. Hvor mange af jer er i stand til at kontrollere, at jeres rentebøjning er rigtigt. Vi støtter med 100% på, at det bare er. Hvor mange af jer kontrollerer, når I går ud af supermarkedet, at dommen den er i orden? En simpel stedprøve afslører, at dommen den er aldrig nogensinde i orden. Så man kan enten vælge at sige sådan, det er så lidt, at jeg snydt for, så jeg kunne ikke gøre noget ved det. Eller så man vælge at sige sådan, når min far ikke var sat ned til, hvad havde det, 40 kroner for 240 kroner, og så hun går ind til 240 kroner, så det er for godt. Der vil jeg have gjort noget ved det. Men hvis det kan ske med ting, man bare sidder og scanner henover et bånd, hvordan skulle jeres skatteopgørelse så nogensinde være rigtigt? Altså, der er jo arbejdsgiver, der i god tro indberetter ting forkert. Og god tro betyder, at de tror rent faktisk, at det er rigtigt. Men de kan jo også komme til, at der er en fejl i lønkontoren. Hvis den fejl, de har lavet, den er, at I har fået udbetalt jeres løn, som om I har fået 200.000, og de kom til at indberette, at det er 1,2 millioner, så I har en restskat på 600.000, så reagerer I på det. Men hvad hvis det modsætter det tilfælde, at I slår op, og så siger, jeg har vundet 600.000, jeg skal 600.000 tilbage i skru, jeg forstår det ikke helt, for jeg har taget 60.000 af det. Men den her fremmedgørelse, altså den er jo problemet, at når vi ikke har kontakt med tingene, når vi føler, at vi selv har haft noget med tingene at gøre, at så kan det være svært at finde ud af, hvad det er, der er sket. Og det er jo det, der er problemet med, at vi kører det hele elektronisk. Aldrig nogensinde snakket med vores bankmænd, ikke også? Hvis nu skat, de ved meget om mig, så prøv at tænke på min bankmand, han ved om mig. Det eneste gang, jeg betaler 5 kroner og 25 øre, eller hvad han faktisk godt gør, hvad han koster, den garanteres det til en 10'er, så kan han se et stykke faktisk godt gør. Nej. På hans udskrift, der står der bare, nu er han her med 10'er igen. Han havde ikke engang set, hvor det hænger. Men bankmænd er ikke dummere end mennesker. I vil også læse statistik. Så når han sidder og kigger på den, så siger han så, det er da mærkeligt, at jeg havde det eneste onsdag aften, så hævde du 10 kroner. Hvorfor det? Og jeg skal lige have en fransk hotdog på vej hjem. Nå, er det klogt, hvis din økonomi ikke kommer sammen? I princippet kan I vide alt om mig. Men på hans udskrift, der er det skjult. Men er det det? Altså, jeg kender en af dem, der er ansat til en bank i IT-afdelingen. Når han ikke har lyst til, at det skal være skjult, fordi han ikke skal finde en fejl, så er skjulet i skjulte ophævet indtil han har fundet fejlen. Så når han har fundet fejlen, så er det slået til igen. Men det der skjult, det der er lukket, slået til og slået fra. Fordi på min kontoudskrift, der skal det selvfølgelig stå. Men han, der sidder i IT-afdelingen, han kan også se min kontoudskrift. Er det farligt? Jamen, min bank er, det kommer også an på, at jeg synes, det er farligt. Altså, hvad hedder den? Foreningen af sadomasochistiske... Det er jo snid i gamle dage, jeg ved ikke, hvad det hedder nu om dagen. Men hvis nu kontoret viser 300 kroner i snid hver eneste aften,
så vil det godt være, at min bankmand, han synes, at du har farligt, at du diskuterer med mig. Men han kunne jo også flere, så han med. Altså, det er jo kun farligt, hvis det er et eller andet, som man kan misbruge. Men vi har registreret rigtig mange data, og vi har registreret rigtig mange data, som man principielt kan misbruge. Fordi vi tænker ikke over det længere. Og det er jo det, der er det farlige i bankerne. Men til gengæld, så kan vi også være en markedsføring, der passer fuldstændig præcis til mine behov, fordi de kender mig bedre, end jeg selv gør. En bank, det er ikke sikkert, at man. Banker går i konkurs. Da Amagerbanken den gik konkurs, der var der nogle aktionærer, der tabte 5 milliarder. Carsten Rehe, han tabte 0,8 milliarder som enkeltperson på hans aktier i Amagerbanken. Der var nogle indskydere, der tabte 1 milliard. Så samlet set, så var det 8, 9, 10 milliarder kroner, der bare var forsvundet. Så var man en styrket tilsynsregler med bankerne. Så gik man ind og sagde, at der skal være en solvensprocent på 8%. Så tager vi alle aktiverne, og så giver vi det ganske simpelt op, lige på mig og udlånelsen. Og så kigger vi på, jamen, hvor meget har banken så til det, som sidder her. Der skal være minimum 8%. Men de der 8% aktiver, det er jo, når banken har penge til gode. Og når banken har penge til gode for mig, så skriver de også 900.000 kroner til gode i den. Men så skal de også kigge på, hvad det sandsynlige beløb, de nogensinde får indbetalt. Hvis det beløb, som de nogensinde har chance for at få indbetalt, det kun er 20.000 kroner, fordi jeg ikke kan betale mere, så skal jeg ikke stå til 100.000, så skal jeg kun stå til 20.000. Derfor skal banken foretage en vurdering af kunderne, eller en nedskrivning af kunderne. Hvad landbrugere er? Tømmerbanken er snydt af landbrugere. De tror alle, at landbrugerne de kunne betale deres penge. Men det kunne de ikke. Så derfor, de der banker, altså, vi tror ikke så meget på dem, som vi gjorde for 2 år siden, 3 år siden. Men det gør jeg bare, at så øger vi jo bare konsekvensen i tilsynet. Og så skal der mindre og mindre til, for at banken bliver sat under administration, eller for at banken den bare bliver overdraget til finansiel stabilitet, så vil staten have dem også. Vi er ganske nødt til at have tillid til, at vores banker de opfører sig ordentligt. Har I nogensinde været lykkelig? Prøv at forestille dig den her lykkens sparkasse igen. Med ham den sure gamle kasserer. Så kommer der en mand ind. Han snakker ikke helt som de andre er lykkelig. Han snakker sådan lidt københavns faktisk. Og så siger han så, jeg har nogle ejendomme på Sjælland og i Tyskland og i Thailand, som jeg godt kunne tænke mig at belåne, men det er ikke noget for jer. Og så siger han der kasseren så, jo, det giver vores kerneforretning. Hvor mange penge skal vi bruge? Og så stiller han 100 millioner. Er det klogt? Og der må man sige, set i bagklogskabens uvidelige klare lys, som Kurt Thorsen han lige sagde, nej, det var ikke klogt. Men det der sker, det var, bankerne, siden på en højkonjunktur, der bare kørte op og op og op og op. Når man har sådan en højkonjunktur, så bliver man uforsigtig. Og når man bliver uforsigtig, så risikerer man at gøre nogle ting, som kan være meget farlige. Og for nogle af de her banker, der var det meget farligt, fordi de overså alle faresignaler. Altså den aller værste af dem, og det er ikke fordi, man skal forherlige forbrydere. Men prøv at tænke, Stein Barke, han kommer ind i Danske Bank, som burde være en fornuftig bank, og siger, jeg vil gerne benytte nogle kontrakter. Og så spørger han efter, har du andre kontrakter, du har benyttet? Nej, siger han. To tryk på deres computer, så de konstaterer, at bare en Danske Bank, der havde en lån over 200 millioner kroner på de her kontrakter. Det gør de ikke. De siger bare, ja, der skal vi 200 millioner. Det er for dumt. Og det er de her ting, hvor man må sige, at de der risici, altså
Man er nødt til at skal have styr på det. Man er nødt til at skal væk fra den der med, at man kun er købmand, der handler med penge. Man er også nødt til at skal være en ansvarlig købmand, der handler med penge. For at være sikker på overlevelse på lang sigt. Og der er også de der milliarder, der er nogle tabt i Amagerbanken. En god til kinesisk. Vi skal til at vurdere lånedokumenter. Hvis du har optaget udlandslån i Kina, så er lånedokumenter på kinesisk. Hvis man ikke er god til kinesisk, så skal man have en kinesisk tolk. Det er den ene ting. Så den anden ting, hvordan er lånemarkedet i Kina? Hvordan er lånelovgivningen i Kina? Hvis vi ikke ved det, så vil det være svært at tolke lånedokumenter. Hvad er omkostninger? Det kan vi regne på. Det er nemt. Hvad er afdragsvilkårene? Hvornår skal vi aflevere pengene? Og hvornår kan vi få lov til at have pengene i stykke tid nu? Og egentlig, hvad er øvrige lånevilkår? Et lånevilkår, der står, at ved ejerskifte, så skal man indbetale et ekstra afdrag. Uden det bliver nedskrevet på restgældningen. Det er det aldrig nogensinde har på. I begyndelsen af 80'erne lavede det helt normalt. Og så indbetalte man bare ekstra med 25.000 kroner for at få lov til at skifte ejer på huset. Han så kommer og køber det, og siger, men så skal du også betale 25.000 der. Nej, jeg skal ikke. Det er ikke mit løn. Men så måtte den, der nu skulle anvende huset, og sætte de der 25.000 kroner til os og betale det ekstra med ham. Så der er en hel masse ting, vi skal ind og læse, kunne vi ved, hvordan det hænger sammen. For nu at vurdere det, så skal lånene være ens ord. Hvis nu jeg skal bygge en ny fabrikshal til 100 millioner kroner, vil det så ikke være ligegyldigt, om jeg låner penge i en danske bank, i Nordea eller i et af i Danmark? Skal jeg ikke bruge 100 millioner kroner under alle omstændigheder? Hvis jeg skal det, så vil lånene også blive lige store. Plus minus i hvert fald. Så skal løbetiden være ens. Jeg kan ikke sammenligne et lån, jeg tilbagebetaler i løbet af 1 år, med et lån, jeg tilbagebetaler i løbet af 30 år. Hvis jeg først betaler tilbage i løbet af 30 år, så den, der låner mig pengene, vil sige, der er risiko for, at renten stiger mere i løbet af de 30 år. Så derfor vil vi have et større risiko til det på vores investering, på 30-årig investering, end på 1-årig investering. Men er det ikke det OOP, der nej, OOP'en skal bare fortælle mig med en enskildende beregning, hvad det koster at låne i et år. Men man kan sammenligne lån, men man kan sammenligne lån med samme løbetid. Altså, hvis man har et lån, som er 5-årig lån, så vil det altid være billigere end et 10-årig lån, et 15-årig lån og et 30-årig lån. Prøv mere, når vi har en værts rentestruktur. Og det har vi kun, når der er politisk uroen, og der er usikkerhed om, hvordan tingene kommer til at foregå. Så vil man sige, at på lang sigt sker der ingenting i Danmark. Men på kort sigt kan vi godt have noget uro, der går ind og finder. Så løbetiderne skal være ens. Vi skal nok kigge på det der lidt senere, men man vil have lidt mere forskellige løbetider. Så skal afdragsprofilerne også være ens. Så hvis de ikke er det, så må vi bare kompensere for det. Og så kompensere, det vil sige, jamen, det vi så går ind og beregner, hvordan påvirker det så vores beslutning, når vi ser det i lyset af det andet. Men det her med, det er et stille serielån, eller det er en annuitetslån, eller... Serielån, eller en annuitetslån, eller stående lån. Hvornår skal jeg afdrage? Likviditetsvurdering. Det er det eneste rigtige. Altså, hvad er annuitetsvurdering med det her lån? 2 gange om året, tror jeg nok. Så får jeg tilsendt et brev fra min bank, hvor der står, du skylder 700.000 kroner. Nu kan du omlægge dit lån. Hvis du omlægger det til et nyt 30-årigt lån, så kan du slippe 200 kroner billigere om måneden. Og så siger jeg, ja, ja, ja. Og så får jeg nutidsværdien af minus 10.000 kroner. Se med almindelige øjne, så betyder det bare, at de vil have 10.000 kroner i omkostninger for at lægge mit lån om, så man næsten kommer af med det samme. Det er den ene ting. Men den anden ting, der er, at jeg glemmer at fortælle, at det lån, jeg har nu, der har jeg 17 år tilbage, og det giver lavere til mig, det er 30 år. Så jeg skal betale 200 kroner mindre i 13 år mere, og det er en god idé for mig. Og der er altså nutidsværdien, den siger, nej,
Den dag, der kommer en prøve, hvor nydelsesværdien den er over 0, så vil jeg læse prøve seriøst. Samtidig vil jeg se nydelsesværdien, den er negativ, så ryger prøvevejen i marken. Så kan jeg ikke bruge tider. Skal det skrive med den på? Den skal det skrive på. Fordi hvis de ikke skriver den på, så har jeg ikke en sammenhæng på det. Men det gør det, hedder de så. Risikodæmme. Han har altid opsigt lån. Da vi købte hus, der var der to lån, der var optaget i 1982. De to lån havde 10 års uopsigelighed. Den første i 10. 1992, eller hvad datoen nu var, der blev sendt to checks afsted fra Spanien, hvor de betalte de her to lån. Den, hvad havde det, pålydende rente på de her to lån, var 20% og 22%. Det er fedt at have et lån, som kunden ikke, der er noget ved kunden ikke kan sige op, når jeg får 20% af rente, når det normale rentenivå, det er faldet til 10%. Så det er rigtig, rigtig godt, hvis man har sådan en uopsigelighed. Men vi er nødt til at læse, hvad er det, der er risici ved den her lån? Hvad er fleksibilitet? Hvis jeg en dag kommer til at tjene mange penge, kan jeg så bare gå ned og sige, så vil jeg gerne afdrage min lån. Mit bilån, mit budget, det er sådan en fuldstændig åndsvært lån. Jeg kan godt gå ned og indbetale restgælden. Men jeg kan ikke gå ned og sige, at jeg vil gerne indbetale 50.000 kroner ekstraordinært. Det er lidt mærkeligt. Men det er den måde, de har skruet sammen på. Og hvis de har det, så kan man bare sige, at der er mindre fleksibilitet der, end der er, hvis jeg har en kasse på min banken. Så kan man tage stilling til, om jeg så låner mit budget, eller vil jeg låne i banken, eller vil jeg gøre noget helt andet, så gå ud og sælge obligationer, eller skaffe penge på en anden måde, og så betale kontant. Så skal vi finde ud af, hvad er billigst for mig, se i forhold til den der. Det er jo så det næste, vi skal. For nu skal vi til at regne. Og det synes vi skal vente til, at vi holder pause. Så hvis nu vi holder pause til 20 minutter over, så går vi i gang med at regne.